noget til hende, ikke? Ja. Det er bare en lidt ilter pony, men det er Ejers ponyer jo. Ja. Så det skal de lige lære at kende. Det tror jeg, hun klarer fint. Hun klarer det fint. Ja. Så jeg håber da også, de køber den. Ja. Det er fint, at hun kunne låne den, så de får... Ja. Det er jo det. Ej, jeg er jo for stor til den, ikke? Ja. Så bliver hun jo rørt samtidig med. Der har jeg et resultat for 9, og det bliver til 4 fejl i omspringningen, og det er en tid på 35,4.